Yes, hvad så guys? I dag skal vi lave en video, som vi har lidt lavet sådan en video her før, ikke også? I dag skal vi snakke om en person, og det har vi ikke gjort i noget tid på kanalen, men det var simpelthen fordi, at jeg følte, at i det her tilfælde, der var lige præcis en grund til at snakke om personen. I kender måske alle sammen nok appen, der hedder Musical.ly, og det er ikke lige frem, fordi det er den fedeste app i verden. Altså appen er måske fin nok, den er måske sjov nok og sådan noget der, men nogle af de folk der på, de er godt nok ikke noget af det bedste i verden. Blandt andet så var der noget med, at jeg så, at hvad fanden hedder det, DR1, de havde en artikel omkring noget skjult reklame på sociale medier og sådan noget shit der. Og der var 2-14-årige piger, der åbenbart har lavet noget skjult reklame på Musical.ly, hvilket er rimelig fucked at lave bevidst skjult reklame i en alder af 14. Er der noget i hvert fald? Musical.ly, det er i hvert fald ikke en app, som jeg åbenbart sådan finder som et godt medie, fordi den er lidt, hvad kan man kalde det, der er rigtig mange mindre børn derinde. Når der er mindre børn derinde, og der er nogle børn med mange følger, så har det ikke lige helt, hvad kan man sige, det er ikke helt en god idé med mange små følgere. Og nogen der ikke lige kan tage ansvaret med de mange følgere. Det vi skal se på i dag, det er en af dem der er fra Musical.ly. Det er en der hedder Oscar. Rettere sagt en der hedder Oscar Rosenstrøm. Han er en der laver Musical.ly, og han har selvfølgelig også lavet YouTube ved siden af for ligesom at få sin følger over fra Musical.ly. Meget klogt, det bebrejder jeg ham ikke for. I hvert fald jeg er ikke lige helt så umiddelbart stor fan af nok ikke hans Musical.ly, men i hvert fald ikke hans YouTube, fordi jeg synes at han gør sgu nogle ting. De er sgu rimelig respektløse de ting han gør, og han jeg ved sgu ikke helt om man tænker sig om, eller om man ikke kan tænke sig om, eller hvad det er. I hvert fald vi skal se på ham i dag. Oscar, jeg ved ikke lige hvor gammel han er. Han ligner ind på 13, 14, 15 år i hvert fald. Han har haft en tvillingesøster, og nu ser jeg haft, fordi hun er desværre død nu, og det skal jeg selvfølgelig, det bliver et meget ømt punkt at snakke om det her. Selvfølgelig, det er helt klart. Jeg er selvfølgelig ked af på hans vegne at han har mistet sin søster. Det er selvfølgelig noget af det værste der kan ske. Han har valgt at dele det her med sin YouTube kanal, og det har jeg også al respekt for. Jeg kunne nok have gjort det samme i nogle situationer, hvis jeg følte det jo ligesom var lettere at håndtere situationen, hvis man havde nogen snak med dem. Så det forstår jeg helt godt. Men der er bare det, at han ligesom udnytter det her lidt, synes jeg, når jeg sidder og kigger på hans video, fordi at de er 10 minutter lange, stort set alle sammen. Han bruger hende i titlen, selvom det er måske 1-2 minutter i videoen, der bliver snakket om. Jeg føler i hvert fald, at han udnytter lidt det her på en eller anden måde. Jeg ved ikke, om han gør det bevidst, eller om han bare sådan er dum. Det ved jeg ikke noget om. I hvert fald, jeg vil vise jer nogle clips her, hvor I ligesom kan se det. Hvis der vil til udgangspunkt i en af hans første videoer med hans søster her, der hedder Mød min handicappede søster, så starter den altså ud med, at han bruger cirka 7 minutter af videoen. Videoen er cirka 10-11 minutter lang, selvfølgelig. Den er fyldt med reklamer, der er omkring 4-5 stykker i, selvfølgelig. Den er 10 minutter lang, der bruger han omkring 7 minutter på at vise sin have frem. Nok om det. Lad os lige tage et kig på videoen og se, hvad det egentlig drejer sig om. For jeg vil godt lige vise jer, hvad det er, jeg ikke bryder mig så meget om med ham her. Hvad så alle sammen? Velkommen tilbage til min vlog. Lige nu så står jeg i bad. Han starter videoen ud med at ligesom være i bad, whatever, ikke også? Det er lidt en vlog, han er i gang med, han er i bad, det er fint nok, whatsoever. Senere hen i videoen, når han lige har været færdig og kommet ud af sengen, og han ligesom er, eller når han har været færdig med at være i bad, han lige har tørt sig og fået tøj på, så hopper han ud i haven en gang. Og det her, det er min mormor og morfars hus. De har bare så mange planter. Det er bare plant, der du. 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ja, han er bare meget excited over sin bedsteforældres have her med fyldt med planter. Smid lige et like, kommenter hvad I synes om den her have, fordi jeg synes den er utrolig flot på så mange punkter. Men nu skal I bare lande jer tilbage og så nyd det her klip, for det bliver så fedt. Og så laver han en ordentlig footage-montage på hele haven der. Der er sikkert et minuts klip, hvor der bare han viser haven i sådan nogle slow motion clips og sådan noget. Jeg forstår ikke helt pointen med det. Men det er lidt for at trække tiden ud, tror jeg. Fordi der er også noget senere i videoen, hvor vi ligesom får den tanke om, at det er bare for at trække tiden ud. Ja, hvad kan jeg vlogge om? Og så tænker jeg, Emilie! Jeg har også lige fået mig en lille donut, fordi de smager altså bare godt. Nå, Emilie, nu skal du høre her. Jeg skal bruge lidt content, som det hedder. Jeg skal have det flere minutter på min blog. Så der kan jeg høre, at han sidder sammen med sin lillesøster. Jeg vil ikke lige vise det hele her, men han sidder i hvert fald sammen med sin lillesøster, og det er også meget kært og sådan noget her. Er sammen med sin søster, jeg tror det er faktisk tvillingesøster. Men han er sammen med sin søster her og snakker lidt med hende og sådan noget, men han sidder og siger, at han skal bruge flere minutter til videoen. Altså et eller andet sted, altså hvis der man ligesom godt vil trække ud til flere minutter for at få nogle flere videoer, eller få flere reklamer på sin video, det er selvfølgelig fair nok, det er hvordan man har lyst til at gøre det. Jeg synes bare, det er rigtig respektløst at bruge sin nu handicappede søster til ligesom at få de her ekstra visninger, ligesom at få folk til at se mere med, fordi altså, det synes jeg, det er sgu lidt respektløst over for hende. Oscar har selvfølgelig også lavet en anden video, hvor han også begynder at snakke omkring hendes sygdom, og hvad det er, hun egentlig fejler hendes søster her. Den her video, den er selvfølgelig ingen undtagelse. Der er cirka fem reklamer i, den er 10 minutter lang, og så i starten, der beder han også lige folk ved ligesom at lige så for folk, de tager med, og lige så folk, de ved, hvad de går ind til, ikke også? Prøv lige at se her. Min søster er noget, som hedder...
det giver det og jeg får sådan det hoved det der, hvordan man altså det der med der er mange YouTubers der gør det, ikke også? De tager lige eller starter en video og så kommer sådan en video, ikke også? Lige for at holde fang folk med, ikke også? Problemet er bare at jeg kan ikke se hvor seriøs den video er. Han sidder og snakker om sin søsters sygdom og sådan noget. Jeg kan simpelthen ikke se seriøsiteten i den her video, når der han gør sådan noget der, fordi jeg vil sige, hvis jeg nu havde en video, jeg for eksempel slog op med min kæreste for nogle måneder siden, der lavede jeg bare en video, satte mig ned, forklarede hvad der var sket, så meget jeg ligesom nu gad at forklare. På nu ærligt, der var ikke nogen reklame på noget, bum. Det var sådan jeg, fordi det var egentlig bare noget jeg gerne vil have ud til folk. Når der han vælger at smide reklame på sådan en video her, når han vælger at smide det der i starten af videoen, så virker det bare som om at han gør de her videoer her for pengene, og han ligesom udnytter det i hvert fald, at han har den her handicappede søster her. Og det synes jeg, det er så noget så respektløst som noget det kan blive. Jeg forstår simpelthen ikke hvordan han kan, men i hvert fald vi kan lige se lige noget af videoen her også. Hvad så alle sammen? Velkommen tilbage til en ny vlog. Men i dag bliver det ikke bare en normal vlog. I dag bliver det en Q&A. Så det er ikke en vlog, det er en Q&A. Yes. Alright, så er det på det ring. I hvert fald, han laver den her Q&A-video her, hvor han blandt andet kommer ind på det her med sin søsters sygdom. Det er sådan set også fint nok. Det er ikke så meget, at han ser videoen. Det er mere, at han ligesom laver den her video og strækker ud 10 minutter, bruger det som clickbait, og ligesom laver den her intro her. Det synes jeg, det er rimelig respektløst, i hvert fald at bruge det som clickbait. Han smider en masse irrelevante spørgsmål ind, som der ikke har noget at gøre med det der med hans søster og sådan noget. Det er ligesom det, folk de klikker ind på videoen for at se. Så han bruger det her til at ligesom at trække tiden ud. Hvis det nu var virkelig bare, han bare gad ligesom at address og ligesom lige forklare folk, så synes jeg, at han burde gøre det på en anden måde, end at lave sådan en video her, hvor der han ligesom, han lavede det ligesom en helt normal vlog ved Q&A, og så smed han det bare ind som et spørgsmål, og så bruger det som en titel. Ja, altså hvis det var, du skulle tage sig lidt mere seriøst, så skulle han altså bare have lavet en video helt alene, hvor han ligesom forklarer det hele, i stedet for ligesom at smide ekstra reklamer ind og få den ud til 10 minutter og så videre. Fordi man kan bevidst se, gå ind på hans kanal, alle hans videoer er stort set 10 minutter, der er meget få undtagelser, men stort set det hele det over 10 minutter, især vlogs, fordi det er ligesom nogen, hvor han ligesom har kontrol over, hvor meget han ligesom kan snakke om, og der fyrer han bare en masse lort ind. Alle hans videoer er næsten 10 minutter lange, og det er altså bevidst, han gør det her. Så i hvert fald den her video her, den synes jeg skulle ikke, den er sådan helt, altså, han kunne godt lave den lidt kortere, han behøver altså ikke smide så mange reklamer ind. Virker altså lidt som om, han er ude efter penge på den video. Og igen, jeg siger ikke, der er noget galt med videoer, der er 10 minutter lange, der er ikke noget galt i at smide ekstra reklamer ind. Der er noget galt i at bevidst at tage en video, have den anden emne, gøre den 10 minutter lang, fordi man kan, og fordi man ligesom bare gerne vil have ekstra ads på. Hvis man gør det af den grund, så er det ikke i orden. Hvis man gør det, fordi der rigtig er over 10 minutters content, hvis der er 10 minutter, som der er værd at se, som der ikke ligesom skal klippes ud, fordi det vil ikke give mening, whatever, ikke også? I kan godt følge mig. Hvis videoen den er bevidst lavet, for den skal være 10 minutter, så er jeg ikke fan, hvis den er lavet, fordi at så lang tid er videoen, så er det helt fint. Og selvfølgelig man må godt smide ekstra reklamer ind, hvis man synes, man ligesom har gjort et godt arbejde med videoen. Men altså, man skal ikke udnytte, at folk de klikker ind på videoen, fordi de ligesom er nysgerrige, eller ligesom godt vil vise sympati, eller så videre, ikke også? Det kan jeg godt følge mig på. Så nogle måneder efter, der uploader han så en video, hvor der han forklarer om sin søsters død, fordi hun er desværre død på det tidspunkt her, og det er selvfølgelig rigtig ærgerligt. Han laver en video om det, og det er selvfølgelig også fair nok, det skal han også lov til, men han igen... Det kan bare ikke tage seriøst det her, fordi han starter videoen ud med at ligesom have, igen lave lige den der bait der, han har noget sørgelig musik på, hvilket er det mest overused sørgelig musik, man kan finde på YouTube, som der egentlig bare bliver mimet lidt på. Hvorefter igen, han smider en intro på. Så hvad skete der med min søster? Hvorfor døde hun? Det er nok det spørgsmål, jeg er blevet stillet allermest her på det sidste, og nu får I svaret. Den her video, den er faktisk lige præcis omkring 10 minutter lang. Videoen den startede ud, den kunne sagtens have været mindre, fordi han startede ud med at lave den her video her, hvor han sådan er ved at gøre sig klar om morgenen. Han bruger cirka omkring 2 minutter på det, på at vise, at han gør sig klar, bla bla bla. Så går han udenfor, så begynder han at snakke om det her, ligesom går en tur og snakker om det. Hvilket gjorde, at hun fik et hjertestop. Det er lidt svært at tage ham seriøst, når han prøver på at sætte det her musik ind. Hvis det er, at man ligesom sådan skal tages ordentligt seriøst. Man kan godt bruge sådan noget baggrundsmusik også, ligesom for at få nogle følelser frem og sådan noget. Det gør man også i film og sådan noget. Det kan man godt, men man skal i hvert fald være meget bevidst om musikvalget. Man skal i hvert fald være meget bevidst om, hvorfor man ligesom tager det her ind, og hvorfor man bruger det. Fordi altså, man bruger det ligesom til at følelserne til at virke lidt mere stærk. Og når man sætter sådan noget musik herind, og det er bare den mest overused melodi, man kan bruge til, hvis noget det skal lyde trist. Jeg kan simpelthen bare ikke tage det seriøst, når han gør det. Men igen, det er selvfølgelig valget af, at han bruger det her. Det er ikke så meget det, altså, hvis han bruger musik for og ligesom understøtte, det er det sådan lidt med. Men i hvert fald, videoen er som sagt 10 minutter lang. Han viser blandt andet inde i videoen, der viser han clips fra hans søsters begravelse. Det er sådan set også, og så lige sådan en lille montage. Det er der som sagt ikke noget galt med, det er også i orden. Videoen i sig selv, den er fin nok, men han bruger den her video her, hvor han bruger titlen som et eller andet clickbait. Der er ikke så meget clickbait over den her, for der forklarer han faktisk det meste af videoen. Det han så gør, det er, at han tager den ud til 10 minutter for at kunne smide ekstra ads ind. Og som I kan se her på billedet, der er altså omkring 4-5 ads, også på den her video altså.
de bliver fyldt op med ads, og det lægger han slet ikke skjul på. Grunden til, at jeg siger, at det her klip med den her montage, der med hendes søsters begravelse, det er, fordi i slutningen af videoen, den er lige ramt 9 minutter. Der er selvfølgelig de 2 minutter i starten, hvor han bare laver et muligt andet end at snakke om det her. De sidste minutter, der bruger han på at vise igen clips fra begravelsen af den her montage der. Og så sammen så bruger han også en intro eller en outro, hvor der er en, ligesom siger, at man skal følge ham på de sociale medier. Det tager alene 1 minut i slutningen af videoen, og I kan prøve at se det her. Jeg spiller lige tingene op, fordi altså, det tager rigtig lang tid, og det er rigtig langtrunget her. Jeg mener bare, at igen, den her video her, der er det, han prøver på at trække ud 10 minutter, så han kan smide ekstra reklamer på. Og han, igen, han udnytter et topic, som folk de klikker på for empati og sympati og sådan noget. Så den her video her, den spreder jeg måske ikke så meget om. Emnet måske fint nok og sådan noget, men igen, han trækker ud til 10 minutter, det synes jeg, det er respektløst. Og det er der, hvor jeg taber tråden på den her video. Oscar, han har også lavet en video, der hedder, hvordan har det med min lille tvillingsøster død? Og det er åbenbart en blanding af en vlog og en Q&A, hvor han har fået spurgt det her spørgsmål, hvordan han har det med det. Og det har han selvfølgelig det rigtig dårligt over. Jeg ved ikke, hvorfor han får det spørgsmål. Det er måske lidt mærkeligt. Men i hvert fald, vi kan lige prøve at se noget af videoen her, fordi at igen, han gør det sgu for at trække tiden ud. Han sidder ligesom blank derinde og rømmer det. Hvor så alle sammen, og velkommen tilbage til en ny vlog. Ja. Der er smæk på introen i hvert fald. Ja. Kom så, Bodil. Der er sket meget i den her vlog. Og da jeg kom hjem, så tog jeg et bad, og så faldt jeg i søvn. Og så tænkte jeg, at det var for lidt, at den kun varede 5 minutter. For hvis jeg laver en vlog, der er 5 minutter, så siger I alle sammen, det er sidste gang, du laver sådan en her vlog. Ellers så... Fordi I alle sammen gerne vil have videoer, som er længere, og som er bedre. Så der kan jeg høre, at han siger, at eller han ligesom blamer sine fans for at sige, at det er jeg, der godt vil have dem til at være lange og bedre og whatever. Igen, 10 minutters video, det er fint nok, men han bruger titlen her, hvor han ligesom får et spørgsmål, og det er ikke mere end 40 sekunder, han besvarer det her spørgsmål. Altså videoen handler langt fra kun omkring det her. Og jeg vil sige, man kan ikke tage det der alvorligt, medmindre det ligesom er, at hele videoen omhandler det. Og det er sådan lidt, det er som om han bare laver nogle vlogs engang, men man tænker sådan lidt, jeg kunne egentlig godt bruge en visning på den video. Og så smider han lige et spørgsmål omkring sin søster ind i titlen, og det synes jeg, det er altid respektløst, som noget kan blive. Jeg forstår ikke, hvorfor han gør det, jeg forstår det ikke. Altså jeg er ikke i tvivl om på noget tidspunkt, at han har holdt af sin søster, han holder stadig af hende, og sådan noget der. Men altså, så forstår jeg ikke, hvordan han kan være så respektløs overfor hende at bruge hende i titlen og sådan noget fis der. Og altså, jeg kan godt se, at igen, hvis han gerne vil snakke om det og ligesom dele med sine fans, det er fuldstændig forståeligt. Men for guds skyld, lav nu bare en video uden reklamer, uden den skal være 10 minutter lang, uden man bruger det som clickbait i titlen. Fordi det er det, de her videoer fremstår som. Det kan godt være, han bare vil snakke om det, men når han smider mere på videoerne, som der faktisk ikke er relevant for det, som titlen handler om, eller det, som han godt vil snakke om, jamen så bliver det bare ikke noget, man kan tage seriøst til sidst. Og det er en skam, men det kan man bare ikke, og jeg synes, det er så dårlig stil. Og igen, videoen 10 minutter lang, fyldt med reklamer. What's new? Alright, så vi snakker lidt om, at Oscar han har udnyttet sin søster her for views og for titler og blablabla, brugt hende som clickbait i hvert fald. Det er ikke det eneste lort, han lavede. Han har også blandt andet lavet en video, der hedder Min Sidste Vlog. Og I kan lige se thumbnail her og sådan noget, men tænker nok, okay, at det er den sidste video, er det fordi han skal ud og rejse, eller er det fordi han står på YouTube, eller er der et andet, der er sket? Folk er nysgerrige også. De går ind på vloggen, og så lidt ind i vloggen, der hører de så det her klip her. Jeg tror, jeg har fået et nyt vækkeur, men i dag bliver en mærkelig vlog, som I kan se på titlen, men nyd den nu bare. Og så må I se den hele, fordi så ser I jo, hvad der sker, og hvad jeg mener med det her. Så han fortæller lidt, at det her det er min sidste vlog, og I må lige hænge med og fortælle, og lige se, hvad der sker, ikke også? Lige få fange folk, ligesom, for de ikke ligesom bare lader være med at se videoen, så de ligesom ikke klikker ud. Og man spoler lidt frem til omkring 7 minutter, og så hører man det her. Som I kan se på titlen, så står der, at det her det bliver min sidste vlog. Det her, det kommer til at blive min aller sidste vlog. Med den her mobil. Kan I se, hvad jeg mener? Hvor meget han clickbaiter. Og prøv at lægge mærke til, at han brugte samme musik, som han brugte i det video, hvor det var, han prøvede på at fremstå sådan mega seriøs og trist. Der bruger han det ligesom sådan sådan for sjov skyld, også, fordi folk ligesom sådan skal tro, at der er noget galt. Igen, bruger samme musik, og han ved bare ikke, hvad man skal bruge det, altså. Og syg clickbait, det her. Oh my god. Fordi jeg har været ude og købe et nyt kamera, så det bliver slet ikke min sidste vlog. Men på en måde gør det, fordi vi skal sige farvel til denne her mobil, så
som har optaget så mange historiske ting. Alright, så han slapper hverken på YouTube, det er hverken den sidste vlog. Han har bare fået et nyt kamera, så det er den sidste vlog på den mobil der. Meget misledende, hvis du spørger mig. Ja, yeah. Oscar, han har også været i USA. Jeg tror, han har besøgt sin kæreste eller sådan noget. Der var noget med, han havde en kæreste i USA. Whatsoever. Han lavede en vlog derfra, hvor titlen den hedder Skyderi i USA. I kan så prøve at se thumbnailen, han ser overrasket ud. Der er politibiler, der er politimænd og sådan noget shit. Man tænker nok, hvad handler det her om? Og han er lidt forvirret, han går lidt rundt på gaden, og der er sådan lidt, han ved ikke helt, hvad der foregår. Jeg lige prøver at se. Der er ekstremt mange politibiler, og de beder os om bare at gå væk fra stedet. Så det gør vi. Jeg skal sgu ikke i fængsel. Det skal jeg ikke. Jeg magter det ikke. Flere politibiler. Som I kan se, han virker sådan lidt, han tager det sådan meget stille og roligt. Han ved ikke helt, hvad der sker, men han sad også og laver sjov med det. Som om, at det bare sådan, om der er bare politibiler lige efter mig. Hoho, hvad er der sket? Han forklarer sig godt nok bagefter, at der ligesom er sket noget her. Okay, grunden til, at der er politi og alle de her ting, det er fordi, der lige har været et skyderi lige ved siden af. Der, hvor vi sådan set skulle have været inde. Mit hjerte banker. Altså, det her det er slemt. De har stadig ikke fundet manden endnu. Så han er altså på fri fod. Igen, han står midt i et skyderi. Det er sådan set meget et eller andet sted. Det er måske god vlogmateriale, men igen, 10 minutter lang video. Skyderi i titlen. Man tror, der sker noget alvorligt og sådan noget shit der. Det er også bare, altså, det er... Han tager det sgu ikke helt seriøst, og han har sgu ikke nogen situationsfornemmelse, virker det som om, at der er han bare lidt, måske lidt ligeglad med det hele. Og den her video, den rammer selvfølgelig i 10 minutter, og det er fordi i slutningen af videoen, der tager han nogle clips ind fra starten af vloggen, hvor der var nogle politibiler, han tager noget med, hvor han mødte sin kæreste, lige recapper, hvad han lavede i LA. Bowling, og der skete simpelthen så mange ting. Lad mig lige lave et lille flashback. Oscar her. Han er rigtig stor fan af at trække videoer ud til 10 minutter, og selvom at folk siger, at de godt vil have mere, så får de altså ikke mere, fordi det er det samme indhold, han viser. Han recapper bare noget af det. Respektløst over for det der skyderi, der har været, og lidt halvforvirret. Så ja, det her, det var også, jeg ved ikke, hvad I synes om ham. Jeg synes i hvert fald, at han er virkelig respektløs, og han clickbaiter en del, og han gør egentlig alt, hvad der står i hans magt, for han kan komme op på de 10 minutter. Ja, Oscar, han prøver i hvert fald så vidt muligt at få alt til 10 minutter, og han er sgu også en del respektløs, når det kommer til det med hans søster, synes jeg i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad I synes. Ganske skal en kommentar ned under. I hvert fald, jeg håber, I nød den her video, og ja, vi ses bare med næste. Hej hej.